velkommen til. I den her video, der taler jeg med Henrik Mathiasen og om hans træning og om carnivore-diæten. Og hvis ikke du lige ved, hvad carnivore-diæten er, så er det en diæt eller en måde at spise på, hvor man kun spiser animalske produkter. Det vil sige kød, fisk og mælkeprodukter, og det er stort set det, og så kan der være forskellige variationer af det, og det giver for mange mennesker et fantastisk helbred. Og hvis ikke du har hørt om det, jamen så lyt med i samtalen her, og med det, velkommen til. Godt, jamen så vil jeg sige goddag Henrik, og velkommen til. Tak skal du have. Og fedt du har lyst til at lege med og fortælle lidt om dine erfaringer med carnivore og så videre. Ja, til at starte med, så kunne det være interessant lige for at finde ud af din historie omkring, hvordan du sådan kom ind i det, og hvordan det hele startede op, så med at spise carnivore. For dem, som ikke ved, hvad carnivore er, så betyder det egentlig bare, at man spiser kød, og det er det. Ja. Sådan i forskellige variationer. Jeg har lidt med mig selv, så jeg er 58 år gammel, er gift med Susan, og vi har været sammen siden jeg var 16 år gammel, så vores historik går langt tilbage. Ja. Tre store børn, arbejder til dagligt som bedemand. Det er jo mange, der synes, det er lidt sjovt, men rigtig glad for det. Ja, min rejse i forhold til keto carnivore startede i virkeligheden i 2005, hvor jeg trænede rigtig meget styrketræning, og egentlig valgte ketovejen en og alene på grund af, at jeg ville tabe mig, eller holde figuren. Og man kan sige, den rejse, den startede jo så der, og dengang var det jo ikke engang kendt rigtigt. Altså, der var det meget unormalt at leve efter keto, som jo i dag er blevet mainstream, kan man sige. Ikke? Og det gav også en masse udfordringer. Jeg kan huske min læge, da jeg sagde til ham, at jeg spiste cirka et kilo kød om dagen, så skreg han ud til lægesekretæren, han spiser et kilo kød om dagen. Men jeg kunne jo mærke, at det gav mig noget, ud over det her med at tabe sig. Det er selvfølgelig en fin ting. Men både på det fysiske og på det mentale plan, kunne jeg bare mærke, at der var rigtig meget, der stabiliserede sig over de år der. Det var så helt frem til 2015, at jeg kørte keto. Og hvis jeg sådan kører tilbage i tiden, så var det nok en rigtig fed periode i mit liv, hvor jeg virkelig havde overskud til mange ting. Men i 2015, der besluttede jeg mig for at lave en Ironman, og af en eller anden grund overbeviser jeg mig selv om, at det kan du sgu ikke gøre på keto. Det kan ikke lade sig gøre. Du har simpelthen ikke energi nok. Jeg løb 21 km hver anden dag, og svømmede 2 km hver aften. Og ja, det er et hårdt program, når man skal træne op til sådan en Ironman. Så der stoppede jeg ligesom, og der var heller ikke nogen problemer i egentlig at gå over og spise en masse kulhydrater, fordi jeg rørte mig afsindigt meget op til den der Ironman. Men jeg skal da ellers love for, at det så gik galt bagefter, da jeg havde stoppet med al den træning og fortsatte med at spise, hvad skal man sige, ja, alt muligt junk. Og jeg har altid sagt, at jeg ikke kunne komme over 100 kilo, men det kunne jeg godt. Det kunne godt lade sig gøre, hvis man spiser dårligt nok. Så der sneg sig en masse kilo på, men man kan sige, at jeg havde jo hele tiden den her historik med keto. Det har selvfølgelig været on-off i de der 10 år, altså hvis for eksempel jeg var på ferie eller et eller andet. Der var perioder, hvor jeg ligesom hoppede af. Men rent mentalt og alt det, som jeg ligesom havde studeret om keto, gjorde jo også, at jeg måske var klar til at gå skridtet videre og begyndte. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor jeg så carnivore første gang, men sikkert et eller andet YouTube-video eller et eller andet. Men hvad fik dig over på keto til at starte med? Fordi det er jo også der et eller andet der sådan ligesom skulle starte det. Ja, for at tæve mig. Altså det var i forhold til styrketræning og indtil andet. Altså jeg tror selv dengang var jeg lidt i tvivl, at vide om det er sundt det her. Altså den tvivl havde jeg, kan jeg huske, da jeg startede op på keto i sin tid. Og keto, for dem som ikke lige ved, hvad keto er, hvad i forhold til? Jamen det er bare, at man cutter stort set alle kulhydrater ud af sin kost. Men man kan sige, en keto-kost er jo typisk, at man spiser rimelig meget animalske produkter, men jo også, jeg spiste jo meget sådan noget som flødestude, spinat og
grønne salater, altså sådan nogle ting der, som jeg på ingen måde ville røre i dag, men det gjorde jeg dengang. Og det var jo klart bedre end en standard dansk kost, uden tvivl. Ja. Så da jeg ligesom havde bevæget mig over de 100 kilo der, og begyndte at kigge tilbage, og ligesom, som jeg siger, har historikken med keto, og vidste, at det var den vej, jeg skulle gå i en eller anden forstand, så lå det egentlig rimelig meget til højre ben at sige, okay, nu går vi all in på animalske produkter, og så cutter vi alle de her ting ud. Og så begynder jeg selvfølgelig at se en masse videoer, og bliver klogere på området. Men jeg skal da være ærlig at indrømme, at da jeg startede på Carnivore, der var sgu da i tvivl, om det var den rigtige vej at gå. Altså med hele den opdragelse og alt, hele omverdenens syn på at leve på den måde, så var jeg da tit i tvivl. Og der gik lang tid, inden jeg blev, sådan helt tryg ved at være på Carnivore, fordi i samme øjeblik, jeg nærmest fik ondt i en lillefingernegl, eller der var et eller andet, det er sgu nok også det her Carnivore, jeg må sgu nok hellere give den lidt med. Men jeg kunne jo bare mærke, hver gang jeg bevægede mig væk fra den her Carnivore livsstil, eller hvad man skal sige, jamen så fik jeg det bare, energien droppede, og jeg havde det slet ikke mentalt og fysisk på samme måde, som når jeg levede på Carnivore-stilen, kan man sige. Ja. Hvor er vi henne i tidslinjen der, da du begyndte sådan på Carnivore, sådan 100%? Der er vi nok, hvad er vi tilbage? Jeg har vel været på Carnivore nu i 14 måneder. Ja. Så for 14 måneder siden. Og det vil jeg jo sige, det har også været en rejse, det her med Carnivore, ligesom at sige, okay, kan det overhovedet lade sig gøre? Kommer ikke til at mangle alt muligt, osv. Men jeg må bare sige, jeg har aldrig nogensinde haft så meget energi, og mentalt overskud, fungerer fantastisk fysisk og psykisk. Så man kan sige, at jeg er kommet dertil nu, hvor jeg bestemt ikke ser mig tilbage. Man kan sige, har man først ligesom, har du først set det, så kan du ikke unsee it. Det er en for vild transformation af ens fysik og psyke. Det er fantastisk. Det må jeg sige. Så i dag er jeg overhovedet ikke i tvivl, og jeg er på ingen måde nervøs for, om jeg mangler C-vitaminer eller fiber eller noget sådan noget. Jeg er stortrives. Det må jeg bare sige. Ja. Det gør jeg altså. Ja. Men det er jo fantastisk, at det kan mærke. Kan du også mærke, at du er blevet mere, kan du mærke din krop bedre så? Med små variationer, når du får noget forkert? Helt klart. Der skal ingenting til, kan man sige. Jeg kan jo bare... Jeg har for eksempel lige været i Tyrkiet, hvor jeg jo så også har levet Carnivore, mens jeg var der, så godt som man nu kan. Det er jo en af de store udfordringer, der er. Det er, når man skal uden for matriklen, og særligt når man rejser. Men det er også spændende. Men der er det helt tydeligt, at i deres tilberedning, der bruger de rigtig meget planteolier. Selvom jeg spiste kød hele ugen, så er det altså ikke lurpak, de steger i dernede. Og bare den lille ting gjorde, at jeg simpelthen nærmest følte mig syg bagefter. Så det, jo, der skal ikke mange udsving til. Skulle man finde på at drikke et halvt glas rødvin, jamen, så tager det mig jo efterhånden 14 dage at komme over og have et halvt glas rødvin. Så det er helt klart, at kroppen reagerer, og man bliver meget, meget lydhør over for de der signaler, kroppen sender hele tiden. Ja, fordi man kan sige, det er vel lidt ligesom at være alkoholiker, ikke? Hvis du kan tage en alkoholiker, så kan du hælde alkohol på ham, og han kan ikke, han bliver nærmest ikke fuld af det. Og så kan du tage det fra ham i et halvt år, og så kan du hælde det samme mængde alkohol på ham igen, og så bliver han stank Bacardi. Og det er jo fordi kroppen lige pludselig ikke lytter til det, og så når man på samme måde med det her, så når man begynder at spise renere, så kan man altså også virkelig mærke, at den gift, man normalvis får, man overhovedet ikke normalt kan mærke ellers, ikke? Det er helt tydeligt, at der er nogle antistoffer eller noget modgift, som jeg ikke har mere, ganske enkelt. Det er helt tydeligt. Ja. Men tager du sådan noget som, har du brug for at tage, vitaminer, du sagde du næsten tidligere, men tager du noget tilskud, kosttilskud eller noget som helst? Nej. Jo, lever. Lever? Ja.
Jeg bruger lever som vitaminpille. Altså jeg køber hos min anden etniske slagter, køber jeg kalvelever, skærer det ud i nogle små firkanter, putter det i små poser, smider det i fryseren. Og hver anden dag sammen med min spejlæg, så spiser jeg et lille stykke lever for at få. Ja. Er det sådan nærmest rå lever så? Nej. Jeg spiser meget rå. Ja, der er nogen, der spiser det råt og så videre. Ja, det tror jeg faktisk også godt, jeg kunne, men altså, der er så ikke rigtig nået til i min udvikling endnu. Nej. Okay. Og det betragter jeg som mit kosttilskud, men ellers så spiser jeg ingenting ved siden af rødt kød. Altså, jeg spiser alle slags kylling, gris, men primært også kød, ikke? Ja. Nu har du så altid været trænet meget og så videre, haft en forholdsvis sund livsstil, som jeg fornemmer det, så det vil sige, så har du så haft nogle sådan helbredsmæssige issues og så videre, som ligesom er forsvundet, for det er jo det meget det, man ellers hører mange om. Det er heller ikke derfor, jeg startede på carnivore, det er også det, jeg siger, jeg kunne leve af McDonald's mad hver dag. Altså, det er ingen problem. Det kan godt være, at jeg vil dø om 5 år af det, men nej, jeg har ingen fysiske udfordringer. Jeg har egentlig aldrig været syg med noget som helst, så det er ikke det, der ligesom har drevet mig, kan man sige. Nej. Så der er ikke noget, der er sådan der. Ikke andet end, altså, hvis jeg tager, jeg ser meget på, hvordan er mit energiniveau, og hvordan har jeg det egentlig? Altså, trives jeg eller trives jeg ikke? Og jeg må bare sige, altså, jeg trives outstanding. Ja, men det ser også godt ud. Så. Har du så været, bruger du så din læge til sådan at referere i forhold til hvad skal man sige, det helbred om med blodtal og alt sådan nogle ting? Gør du så noget der? Nej, det burde jeg nok gøre. Nå, jamen altså, det er jo... Men igen, jeg siger, hvis min krop fortæller mig, at den har det godt, og jeg springer ud af sengen om morgenen og sover som en baby, jamen så er det sgu nok, fordi det kører meget godt. Men nej, jeg har ikke fået taget altså sådan de der store kolesteroltal og alt det der. Men jeg tror altså også, uden at blive alt for konspirationsteoretiker, så tror jeg altså, der er, hvad skal vi sige, variationer i tolkningen af sådan noget som kolesterol, for eksempel. Ja. Som er det måske langt. Man kan også sige, at det er i hvert fald nogle ting, jeg har tænkt over. Jeg ved ikke om, jeg har ikke set noget information om det, men forud for den industrielle revolution, der havde man jo, der spiste man jo ikke så meget sukker og alle de her fattigretter. Det kom jo sådan i forbindelse med det. Og det er jo først efter den industrielle revolution, at vi begyndte at kunne få alle mulige måleinstrumenter, hvor vi kan måle, hvad der er det ene eller andet. Så jeg tænker, at videnskaben har jo nok kigget på nogle sunde mennesker og sagt, de her ser sunde ud, så nu måler vi på dem, og så finder vi ud af, hvad der er de rigtige tal. Og så har man målt på mennesker, som måske set ud fra vores synspunkt, i virkeligheden er syge. Så man har nogle forkerte matrix at gå ud fra på den måde. Og så er det klart, så ser vi jo syge ud. Det er i hvert fald ikke noget, der bekymrer mig, lad os sige på den måde overhovedet. Og der er jo lige, altså der kommer jo flere og flere forskningsresultater. For eksempel i Sverige var det 10.000, de havde fulgt over et stykke tid, eller flere år nærmest. Og der viste sig jo i særdeleshed i din og min alder, at jo højere kolesteroltal, jo lavere dødelighed. Så jeg tror ikke, vi har set det sidste til forskning omkring kolesterol endnu. Nej, men det har vi nok ikke. Men man kan godt få en følelse af nogle gange, at alt det her forskning og så videre, det virkelig forvirrer mere, end det gavner. Altså, det er jo sjovt, at... Der er også en anden dagsorden, ikke? Altså statiner er vel det bedst sælgende produkt i verden, tror jeg. Så det er der nok nogen, der gerne vil holde fast i, for eksempel. Ja, det er der nok. Man kan synes, det er meget sjovt, at vi mennesker, vi er jo i hvert fald den dyreart på planeten, som vi siger i hvert fald, at vi har den største hjerne, eller klogeste i hvert fald, og der er noget, vi ikke kan finde ud af, så er det sådan noget så simpelt som at spise. Mens alle de andre almindelige dyr, som spiser den kost, de nu har gjort i millioner år, de har intet problem med at blive for tykke, eller for tynde, eller livsstilssygdomme osv. Ikke? Så der er nok et eller andet der. Der er ikke meget Alzheimer hos løver og chimpanser. Nej, ja. Men nu træner du så meget. Nu træner du så en del. Ja. Hvad er det for noget sport, du styrker? Ja, men det er blevet rigtig meget styrketræning. Også for, jeg tror det er vigtigt i min alder at holde fast på noget muskelmasse. Og så er jeg begyndt at sprinte meget.
hvor man siger op til Ironman med de her 21 km hver anden dag. Der er jeg nok ikke i dag, og vil nok heller ikke gøre det i dag. Men er meget til sådan, du ved, 10 minutters intensivt sprint, og så komme ned og få løftet noget jern og holde på muskelmassen. Det er nok der, jeg har mit fokus i dag. Ja, okay. Men det er jo så, altså sprint er jo så det modsatte, altså det er jo kort distance, hvor en maraton, det er jo, eller hvad hedder det, Ironman er jo så nok mere sådan noget langdistance. Hvordan? Jamen jeg tror i virkeligheden ikke, at træning op til en Ironman, det kan være sjovt, og det kan være spændende, og det kan være en udfordring. Jeg tror ikke, det er specielt sådan. Nej, okay. Altså jeg tror, det lider for meget på kroppen. Jeg kunne jo også mærke i hofterne for eksempel efterfølgende, at jeg havde været inde og banke systemet, ikke? Det er så gået væk. Men jeg tror mere på det her med at være smart omkring sin træning. Altså lade være med at smadre sig selv alt for meget. Omvendt, så er der jo nok heller ikke noget farligere, end at lægge sig på sofaen. Nej, det er nok det bedste. Man kan også sige, at hvis man, altså hvis du er udgangspunkt i dyreriget, så er det vel også sådan, at når en løvefar lige tænker, nu skal jeg motionere, altså det gør den vel ikke, den siger vel ikke til løveinerne, nu tager løvefar lige her en 10 km, og så kommer hjem, og så har jeg det meget bedre. Det er vel sådan noget med, at når den skal motionere, så går den ud, og så løber den 100% efter dem, den skal fange, eller så flygter den 100% på den, som der er efter den, så der er ikke noget mellem der, kan man sige. Nej. Så der er en holdning, men holder aldrig op med at stå. Og jeg må jo også sige, carnivore i særdeleshed i forhold til styrketræning. Altså, det er jo absurd, så meget stærkere jeg er blevet på carnivore i forhold til styrketræning. Altså, jeg er minimum som 58-årig lige så stærk, som der var 25. Ja, det er imponerende. Ja, altså det virker sgu at få noget ordentligt foder. Jeg har fundet ordentligt foder, ja. Hvordan så nu... Hvordan ser din træning så ud? Fordi at hvis du spurter, og så altså det kan man blive virkelig træt af, men Jeg er styrketræner, det vil nok være nogen, der er uenige, men jeg styrketræner faktisk hver dag om morgenen, men jeg styrketræner ikke ret lang tid. Typisk så er det måske en halv time, 40 minutter, 45 minutter styrketræning, inden jeg skal ud og arbejde som bedemand, og så og det er det. Ja. Varmer du så op, eller hvordan fungerer det? Det gør rigtige mænd ikke. Det gør. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Det må jeg ærligt erkende. Men jeg har ikke den der ømhed, som man jo virkelig godt kunne have, når man ligesom var på almindelig kost, kan man sige. Ikke? Jeg har ikke den der ømhed. Det er ikke eksisterende. Altså, og det er en af de helt store fordele også ved carnivore, det er, at du bliver simpelthen ikke... Du opbygger simpelthen ikke mælkesyre, virker det som om i musklerne på samme måde, så du går og halter i flere dage bagefter. Nej. Jeg kan blive ved med at træne. Så det er i virkeligheden mere mit hoved, der siger, at nu må du hellere stå. Måske også noget andet, ja. Ja. Hvordan så, når du så når du så cardio-træner, så gør det på et andet tidspunkt. Det er ikke sådan, at du hænger de to træningspas sammen, kan man sige. Jo, men jeg løber ikke hver dag. Det gør jeg måske hver tredje dag. Jeg har sådan en track and field, eller hvad hedder, sådan en løbbane herovre på skolen, hvor der er noget blødt underlag og sådan noget, og der giver jeg den bare fuld spade. Hvis vi snakker 10 minutter, så er det jo en nærdødsoplevelse. Ja, jeg ved ikke, følger du en amerikansk virksomhed, Sean O'Mayo? Nej, det siger mig ikke noget. Nej, okay. Men fordi han forsker også i det her med at træne, og på den måde, det lyder lidt, eller det som du er ude der, men hvor han faktisk kun træner 10 minutter. Han siger, at hvis du prøver at tage en maratonløber, og holder ved siden af en 100 meter løber, og de sådan set træner ens. Hvis du kigger på 100 meter løberen, så er han fuldstændig ribbet, altså han ligner sådan en græsk statue der i muskulaturen, mens en langtidsløber, maratonløber, har en meget mere, hvad skal man sige, slatten statur, og det... Ja. Altså jeg vil hellere ligne en 100 meter løber end en langdistanceløber, lad os sige det på den måde. De ser sundere ud. Altså jeg vil gerne have stærke ben, jeg vil gerne have... Altså i virkeligheden er det jo ikke så meget det der med sport, jeg vil i virkeligheden bare gerne have en krop, der gør det, jeg beder den om. Ja. Og jeg har masser af børnebørn og ting, og jeg vil kunne give den gas sammen med dem. Altså, det
Det er jo det, der er formålet. Ja, præcis. Altså sundheden er jo i virkeligheden det vigtigste, når man ser sådan på det, ikke? Og så er det selvfølgelig også fint at mærke, at man kan mærke, at kroppen kan det, alt det der, så man stresstester den på den måde. Ja, så det er meget sådan, jeg kigger på det i hvert fald. At, jeg vil kunne det, jeg har lyst til. Ja. Hvor meget tænker du så over alt det, du spiser? Sådan i, du selvfølgelig spiser du kød, men altså, hvad er der? Svinekød og... Ja, som jeg kan sige, mit fokus har ændret sig lidt fra starten af, fordi det skal nok ikke være nogen hemmelighed, hvis man spørger min smagsløg, så synes jeg, at stegflæsk nok er kongespise. Men jeg har gået lidt væk fra svinekød, og jeg vil sige, nu om dagen, så er det nok mere 90% oksekød. Og begyndt at lege med sådan noget dry age kød og få det i køleskab og have det ligger modnet og sådan noget der. Så jo, det er rigtig meget oksekød. Ja, er det så for, når du så eksperimenterer det, nu har jeg jo set dig på Facebook, så så jeg har jo godt set, at du har købt, er det sådan et specielt køleskab til sådan noget, eller hvordan? I virkeligheden bare et vinkøleskab, som jeg har lavet et kødkøleskab. Men jeg har ingen erfaring med det, I må endelig ikke tage mine... Jeg asfalterer, mens jeg kører her, må jeg sige. Jeg aner intet om det. Altså, nej. Men er det så for kvaliteten af kød, altså ud fra et næringsmæssigt synspunkt, du eksperimenterer med det, eller for at få kød til at smage bedre, eller hvordan? Det er klart det sidste, altså smag. Okay. Ja, altså det er der ingen tvivl om. Altså jeg må jo sige, nu har jeg ingen problemer med, at kost kan være lidt kedelig. Lad os nu være ærlige og sige, at carnivore er måske den mest varierede kost, man kan opleve i den her verden. Så jeg synes, det er fedt at prøve at eksperimentere lidt med det. Og altså, de bøffer, jeg serverede for fruen her den anden dag, der bare havde ligget i 4 dage, hun sagde, det var det bedste, hun nogensinde har smagt. Altså. Ja. Så jeg er meget spændt på det. Nu er det jo et vinskab, så jeg betragter de her bøffer som mine små vine. Som jeg... Årgangskød. Årgangskød. Ja, så meget oksekød, men jeg er ikke bleg for noget. Altså inden for kødverdenen, han har sagt, spiser sygt mange æg, for eksempel. Altså, som i absurd mange æg. Ser du mælk? Æg. Æg, okay, yes, okay, ja, æg, okay. 8 æg, 10 æg til morgenmad. Til morgenmad alene? Ja. Hold da op. Hvor mange gange spiser du så om dagen? Typisk 2. Typisk 2, ja. Men jeg kunne sagtens prøve det over. Men jeg synes, jeg trives godt på det. Altså, jeg har været for langt nede i vægt på et tidspunkt. Altså jeg var helt nede. Da jeg startede carnivore, var jeg på 103 og var nede og ramte 80. Og som min frue siger, nej, nu er du sgu for tynd, skatter. Det ser ikke pænt ud. Så jeg skal nok ligge omkring de der 85, og det gør jeg nu. Så jeg skal sørge for at få noget at spise. Jeg tror, det er jo sygt nemt at underspise på carnivore. Så jeg tror, man skal være ops på at få det, man skal bruge. Og så er jeg ikke bange for æg, selvom der er mange, der er det. Ja. Så. Ja, man skal jo egentlig det lidt med at være mere følsom i kroppen, og egentlig finde ud af, hvordan reagerer den på den feedback, man får. Selv mig noget, hvis jeg gjorde noget, der var forkert, i forhold til mad i hvert fald. Ikke? Og omkring sådan noget mælkeprodukter og sådan noget. Altså jeg drikker kaffe, og vil rigtig gerne have fløde i. Men ellers så spiser jeg faktisk utrolig lidt, mejeriprodukter. Altså godt lide ost og noget, men det trækker ikke rigtig i mig. Altså, så det er meget let. Så de, kan man sige, mælkekulhydrater, jeg får, det er det jeg putter i kaffen. Ikke? Jeg har så også eksperimenteret med at prøve at lade være med at drikke kaffe i en måned og sådan noget, men det gjorde ikke helt en stor forskel. Nej, men det er jo fint, så altså, du eliminerer, sådan, du eksperimenterer lidt frem for at eliminere noget også på det. Ja. Jeg vil sige, hvis nu er det så koffeinfri kaffe det her, hvis jeg har koffein i, så kan jeg mærke det i musklerne, når jeg træner. Så det virker ikke på mig, som om det er kaffen i sig selv, det er mere koffeinen, der forgifter. Så hvis jeg bare kobler, koffeinen ud, så reagerer min krop ikke på det. Men jeg har et eller andet med koffein. Det er hverken videnskabeligt eller noget som helst. Det er bare min egen erfaring. Ja, og det er jo også det er jo din egen videnskabelige erfaring, kan man sige. Ja, jeg har testet på egen krop. Hvordan så med forholdet mellem proteiner og fedt? Hvordan har du nogen erfaring med, altså hvad gør du der? Jeg vil ikke sige, at det er ikke fordi jeg går sygt meget op i det, men jeg tror, den hedder 2 til 1, ikke? Altså 2 gange fedt til 1 del protein. Ja. Og det er også sådan rent fysisk, når jeg kigger
på min tallerken, så er det rødt, så er det kød, og er det hvidt, så er det fedt. Så 2 til 1, ikke? Altså cirka. Ja, så det passer fint med til det, du oplever selvfølgelig. Ellers har du nok lavet om på det. Ja, lige præcis. Men altså, det er ikke sådan, jeg vejer ikke noget som helst, og kigger ikke på noget som helst. Altså, det er bare sådan en mavefornemmelse, ikke? Men altså, det er nogle rigtig fede udskæringer, jeg har liggende ude i mit kødkøleskab. Lad os sige det på den måde. Ja. Det er ikke fedt, der mangler. Nej, men det er da sjovt. Altså, i dag skal vi have... Jeg har dækket op til påskefrokost her, ikke? Og alle børn og børnebørn kommer og så videre. Og det bliver da sjovt. Eller det er altid lidt skægt, det der med, nu skal jeg for eksempel, nu prøver jeg at hakke noget oksemørbrad. Altså ren oksemørbrad, og så skal jeg have lavet mig nogle gode tatarmadder, for eksempel, ikke? Ja. Uden brød, ikke? Altså, sådan der jeg eksperimenterer meget med at, det behøver ikke at være så kedeligt at være carnivore, vel? Altså man kan også, man kan godt eksperimentere lidt, og der er mange muligheder. Så det skal jeg have i dag, men det er da selvfølgelig lidt det der sociale, fordi der er ingen andre i min familie. Altså min kone er sådan mere keto-vor, kan man sige, hvor hun har stadigvæk lidt grøntsager indover. Og børnene synes bare, at jeg er totalt åndssvær, ikke? Du dør snart, far, siger de. ja. Og aldrig har du haft det så godt, nej. Nej, min datter har også været omkring keto og sådan noget. Jeg tror ikke, det er de ikke så bange for mere, hvad skal jeg sige. Men det her med at gå rent carnivore, der er vi ikke i forhold til min familie i hvert fald. Men min kone, hun er så langsomt derhen af, for hun kan jo også mærke, hvad det gør for hende på sundhedsplanen. Ja, så hun kommer lidt bagefter stille og roligt at finde ud af, at det her... Ja. Hun er 85% carnivore i dag. Ja, okay. Det er også meget nemmere at spise nogenlunde det samme. Ja, det er det jo, og det tager hurtigt at lave maden, ikke? Også, og det er muligvis den nemmeste måde at lave mad på, det er carnivore. Det tager ikke mange sekunder. Nej, altså jeg har oplevet at spare enormt meget tid på det, fordi det tager hurtigt at lave maden. Når du skal ind og handle ind, så går du lige ned og køber det noget kød, så er du ude af forretningen igen, og toiletbesøgene, det er også rimelig hurtigt overstået. Altså, dem er der ikke så mange af, og altså, det er den hele vejen rundt, så får man en helt anden tid, ikke? Jo, det er super nemt, hvad det angår. Det må jeg også sige. Ja. Har du haft nogle, altså hvad er de største udfordringer været i forhold til sådan at spise på den her måde så, hvis du har sådan oplevet? Uden tvivl søvn. Søvnmangel, okay. Er ikke søvnmangel. Nej, okay. Men at komme overens med, at min søvn er gået gevaldigt ned. Okay. Altså, jeg har som sagt altid gået meget op i min sundhed, og jeg har altid sagt, at jeg i 25 år ikke havde sovet under 8 timer. Mm-hmm. Men det skal jeg da ellers lige love for, at der ændrede sig, så jeg gik til græn. Så vi har, altså til trods for en energi, som jeg aldrig har oplevet i hele mit liv, så er vi nede på 4-5 timer søvn. Så kan du simpelthen ikke mere? Nej. Nej. Og det har jeg rent mentalt skulle arbejde med. Altså det her med, kan det virkelig være sundt, at vi kommer så langt ned i søvn. Men det virker som om min krop ikke knokler så meget med giftstoffer og ting og sager. Altså, jeg jumper ud af sengen og er klar til at løbe over på den der skide løbebane 5 minutter senere. Ja. Så det er ligesom kommet overens med, og nu har jeg også snakket lidt med Misha, som jeg havde en snak med her for kort tid siden, og han er også meget, han siger det, han kalder det jo næsten et hack, altså et søvnhack. Altså han er super glad for at sidde og skrive artikler og den slags om morgenen der, fordi han ikke behøver ret meget søvn. Men ja, den har jeg sgu arbejdet med. Jeg synes, man skal have 8 timer, for det har jeg så også fået til ørerne fuld af hele mit liv. Ikke? Jo, ja, præcis. Men det kan jeg bare ikke, så det kan jeg da godt fortælle min krop, men det gider den bare ikke. Du tager ikke en morfar i løbet af dagen, hvis du kan slippe afsted med det også, eller noget sådan? Elsker morfar. Ja, okay da. Altså, men det er sjældent, ikke? Men har jeg fri, så synes jeg, at det er det fedeste lige at gå ind og tage sådan en... Og jeg tror også, det er skide godt for hovedet, altså lige at lukke ned. Ja. Så, men søvn, det er der ikke... Det er blevet væsentligt mindre, må jeg sige. Ja. Er du... Men ellers har jeg ikke sådan oplevet nogen ting. Altså, jeg selvfølgelig havde jo også den her fantastiske start på carnivore, hvor man har escremento expresso i en uges tid, ikke? Eller nogle dage. Men jeg har ingenting oplevet med det. Kun positivt.
Ja. Træner du så også anderledes, efter du kom på den her diæt, i forhold til, hvad du gjorde tidligere? Nej, jeg har altid trænet meget tungt, altså, hvilket nok også heller ikke måske er det smarteste, men det er bare det, jeg godt kan lide. Altså forholdsvis lave repetition. Jeg har konkurreret i styrketræning for år tilbage, så jeg tror nok, det ligger lidt i mit baghoved, det her med det tungt. Jeg kan godt lide at løfte tungt. Okay, og det har ikke givet dig problemer med led og alt sådan nogle ting, som man jo... Nej. Altså, jeg kan jo komme til skade ligesom alle andre, men det er ja, altså, jeg plejer at sige, at jeg ikke aner, at jeg har en ryg, for eksempel. Altså, den lever bare sit eget liv. Jeg har aldrig ondt nogen steder. Nej, og du har heller aldrig haft problemer med ondt i ryggen og sådan nogle ting ellers, som sådan? Ja, vi kan jo have nogle sjove løft på arbejdet. Ja. Som bedemand der kan vi godt skulle løfte. Og der kan jeg selvfølgelig godt. Jeg kan jo komme til skade ligesom alle andre. Men det er, altså, min krop, altså, den fortæller mig ikke noget. Den har det bare fint. Ja. Hvordan så med omgivelserne? Hvordan reagerer de på, at altså, hvad gør du der? Ja, altså dybt set tror jeg bare, man skal holde sin kæft, han har sagt mere, om man er carnivore. Altså. Nej, men altså forstå mig ret. Det er sgu for mærkeligt for de fleste mennesker, ikke? Altså, og jeg tænker bare på den rejse, jeg har været på over 15 år nærmest, ikke? I forhold til ligesom at komme overens med at leve på den her måde. Det er man ikke mærkeligt, hvis du præsenterer det her for en ven, som aldrig har hørt om det før. De vil jo kigge på dig, som om du er SARS. Jamen, det forstår jeg godt, men jeg er også faldet i den på. Altså, og det bliver sådan noget prædiket halløje, men der er sgu nok blevet klogere. Jeg er nok der i dag, at jeg siger ikke noget, altså jeg lever mit liv, og folk kan jo se, om jeg trives eller ikke trives. Så jeg tror, jeg er kommet dertil, hvor jeg ligesom siger, jamen, det er kun, hvis folk spørger. Ja. Og jeg gider heller ikke at snakke med mine børn om det mere. Der har jeg også dummet mig gevaldigt, ikke? Så det, altså, jeg har lært det. Ja. Jeg har lært. Og når du så kommer ud, så spiser du bare det, altså hvis du skal til en eksempelvis påskefrokost, nu er det påske, så så spiser du... Jeg laver for eksempel brød i gåseøjne af flæskesvær og kyllingekød og sådan noget der, og det ligner fuldstændig brød, når man skærer det op, og så rester jeg det, og så tager jeg det med, hvis jeg, lad os sige, jeg bliver inviteret til en fødselsdag, eller skal på kursus, eller et seminar et eller andet sted, jamen så har jeg min egen lille bag med, så jeg kan, hvad skal vi sige, falde ind, blende ind. Man skal lige forklare, hvorfor jeg har mit eget brød med, men altså, man behøver ikke gøre det sværere for sig selv. Man kan godt, altså hvis man tænker sig lidt om, så kan du, og det er jo, ofte er det jo også en god anledning til at få snakket om, hvad fanden er det, han er sgu da mærkelig ham der. Ja. Han ser godt ud, men han er mærkelig. Så nej, jeg tror det er vigtigt, at man ikke prøver at stoppe noget ned, og det gælder nok i alle livets sammenhænge, at stoppe noget ned i hovedet på folk. Det nytter ikke noget. Nej, man skal viske. Ja, men det er rigtigt. Ja. Nå, hvordan... Prøver du så med sukker også at se, hvad kan det gøre nogle gange, eller altså eksempelvis når du er ude og sådan nogle ting, kommer du så nogle gange til at snyde lidt, eller som man siger, spise noget andet? Der er du sådan fuldstændig strikt, der holder du bare til din mad? Ja, det er også fordi, altså, der er ikke noget, der trækker i mig. Altså, der er ikke noget, jeg har lyst til, ganske enkelt. Altså, det er nemt. Altså, jeg må sige, hvad jeg måtte få af kulhydrat, hvis jeg er ude i byen og står ved et slagter og hamrende sulten, jamen, så kan der godt finde på at købe en lun frikadelle inde hos slagteren. Og så kan der godt være, der er 4 gram mel i. Altså, men det tager ikke så tungt, kan jeg sige. Men jeg spiser ikke hverken slik eller chokolade. Nej, den er forbi. Det er mere, jeg kan også finde på at gå ind til et pølsevogn og spise en medisterpølse. Altså, ja, altså det er bare uden ketchup og sennep og det der, selvfølgelig. Altså ikke, men life is life. Altså, man skal også kunne være i det, kan man sige. Men det tager jeg slet ikke så tungt. Altså, jeg har ikke... Altså, jeg tænker engang over det. Er jeg sulten, så er jeg sulten, og så vælger jeg bare de rigtige kilder, kan man sige. Eller de mest fornuftige kilder, jeg kan finde. Ja. Hvordan oplever du så sulten i forhold til tidligere? Altså nu, når du ikke får kulhydrater, så er din sultoplevelse anderledes, end den er i dag, når du er sådan ren carnivore?
Ej, det er jo også ligesom at sige, den farlige del. Jeg kan jo næsten holde op med at æde. Altså, jeg har jo ikke den der craving altså, for mad. Altså, Nej. der skal slet ikke så meget til af mad, som der skulle engang. Vel? Altså, og der er jo ikke noget, der kører op og ned hvad skal vi sige, af blodsukker og ting. Så jeg har ikke målt det, men jeg forestiller mig, at det ligger pivstabilt. Ikke? Altså, så jeg har ikke de der cravings der. Jeg skal nogle gange tvinge mig selv til at spise om aftenen, altså selvom jeg måske har gået en hel dag uden at spise. Jeg kan sagtens springe over, hvor det er mere et bevidst valg i forhold til at sige, at skal have noget mad. Ikke? Så sult er verdens mindste problem. Og hvad for noget siger du? Jeg siger, sult er verdens mindste problem. Ja, jamen, det er også rigtigt. Så ja, okay, hvad har det... Hvad i forhold til dine træninger og kulhydrater? Fordi der er jo mange, der synes, at man skal have kulhydrater, når man træner, og jo mere man træner, jo mere kulhydrater skal man have. Det får du sådan ligesom ikke så meget af. Hvordan ser du på det? Det er helt klart et scam. Der er ingen tvivl. Jeg så faktisk lige et interview med Bart K. Kender du ham fra YouTube? Nå, det er også lige meget. Han interviewer en ung carnivore, som har været carnivore i 10 år eller sådan noget. Han har lige lavet 5 marathons i streg. Altså fastende, vel at mærke. Altså ingen mad overhovedet, andet end han er seriøst fedtadapteret. 5 carnivores, 5 dage i træk, vand og salt. Sådan. Så nej, jeg tror, kulhydraterne, det tror jeg ikke på. Nej. Men du skal selvfølgelig være adapteret. Det er klart, du skal ikke gå ud og løbe en maraton, hvis ikke fra den ene dag til den anden. Altså det tager tid for kroppen ligesom at hvad skal vi sige, suge ind i den her enorme tank af energi, du har i dine fedtdepoter. Altså, jeg ved ikke, hvor mange tusind maratons der nærmest er til i de her depoter, vi har hængende rundt omkring. Jo, og for dem, som måske ikke lige ved, hvad vi snakker om her, så handler det om, at vi normalvis, så er vi jo, så forbrænder vi meget sukker, det har vi gjort altid, fordi det har vi gjort efter den industrielle revolution, og nu kommer vi sådan tilbage til urmenneskekroppen, som er meget mere, som forbrænder fedt i virkeligheden, og meget sjældent for sukker. Og når kroppen er der, så kan den altså performe meget anderledes. Der er sportsudøvere, og det er nok noget af det, man skal prøve sig selv som bruger. Spiser honning eksempelvis og så videre til når de skal præstere, og føler bedre resultater ved det, ikke? Men der skal man nok bare lytte til sig selv. Ja. Så jeg vil sige til alle, du kommer helt sikkert ikke til at dø af at prøve det en måned eller 2. Så giv det et skud. Altså, du ved ikke, hvor godt du kan have det. Nej, det er det. Savner du slet ikke, kan man sige det. Savner du slet ikke det hyggelige ved at sidde og spise på den måde, altså som man gjorde, så kunne man tage den her, dyppe ned i den her, så kunne man blande det sammen med noget salat, og så på den her måde sådan ligesom blande rundt. Altså, det er ikke noget, du savner? Hvad er der galt med en pose flæskesvær? Ja, det er også rigtigt. Det er nok min go-to-snack, hvis jeg skal have noget. Men jo, selvfølgelig er der. Vi lever i en kultur, hvor det hele er bygget op omkring hygge, og vi skal hygge med det ene, og vi skal hygge med det andet. Men igen, det kræver bare, at man lige siger, okay, jeg kan da sagtens være med på det her. Der er bare nogle ting, jeg ikke gider. Ja. Altså, okay. Det er ikke sådan, man bliver jo ikke en fuldstændig... altså, selvfølgelig vil man være en del af det sociale sammen med alle andre, det ved jeg da også, og det er jo også det, når, som jeg siger, jeg sidder her foran et veldækket påskefrokostbord, og de kommer her kl. 1. Jamen, jeg skal da bare være fantasifuld i forhold til, hvad jeg skal spise. Masser af muligheder. Ja. Og så tror jeg heller ikke, jeg ser ikke mad som underholdning mere. Nej, så du har ændret perspektiv på at det handler om at... Ja, helt klart. Altså, det er ikke... Det er mere, at jeg kan spise, og så kan jeg gå derud og leve livet. Ja, så man kan sige, at livet smager bedre, men maden smager dårligere, og så... Jeg synes ikke engang, maden smager dårligere, men altså, den er måske lidt mere ikke så varieret. Ja. Men jeg spiser for at kunne leve mit liv, som jeg gerne vil, altså have energi til alt det, jeg gerne vil. I stedet for at være syg og ikke kunne noget som helst, altså, det må være forfærdeligt, ikke? Ja. Så du er ikke nogen stor kunde hos nede i Tyskland og komme ned over grænsen og skal have snold og alkohol, og hvad har vi her? Nej, jeg er lige
lidt ribeyes med hjem med min datter, men altså, ja. Hvor køber du så mad hen? Altså, går du op i, om det er græsfodret og alle sådan nogle ting der, eller er det sådan... altså... For starten gjorde jeg ikke. Men det er kommet stille og roligt, kan jeg godt mærke. Altså, jeg har... Nu er hans frysebil godt nok lige gået ned, Highland Cattles, eller hvad han hedder, over i Esbjerg, som har græsfodret kvæg. Hvor jeg vil gerne have fedtprocenten rigtig højt op, så jeg har bestilt hakket oksekød med 50% fedt. Det er jo altså en seriøs mængde fedt. Så det her, det skulle have kommet her i sidste weekend. Men jeg er nok gået mere, jeg er nok gået mere den vej. Altså, nu har vi autocamper for eksempel her til sommer, der vil jeg ud til nogle gårdsalg, hvor jeg kan finde nogle lækre carnivore-produkter og så videre. Jeg vil gerne prøve nogle andeæg, og jeg vil gerne have smagt nogle græsæg, altså noget, som jeg skulle have flere 1000% større end næringsindhold, ikke, for eksempel. Okay. Så jeg siger, jeg er blevet mere fokuseret på det, men jeg er ikke bleg for at køre over i Aldi eller i Lidl og købe en ribeye derovre. Nej. Okay, altså, men fokus har ændret sig, og jeg er blevet mere bevidst omkring dyrevelfærd. Altså, der er trods alt et dyr, som offrer sig for, at jeg kan have det godt, ikke? Ja, lige præcis. Ja, lige præcis. Så det er blevet mere væsentligt i mit liv, det der. Fantastisk. Jamen altså, det var spændende, Henrik, det her, og tak for din input. Jeg håber, det er nogen, derude har kunne bruge det til noget, og lade sig inspirere det, i hvert fald. Det er blevet jeg. Det håber jeg også. Så. Tak til dig også. Tak for det. Det er godt. Hej. Hej.